Hvem er det, der kommer der? Hvem er du? Nå, jeg er bare sådan en gammel kone, der er ude og gå en lille tur. Hvad med dig? Kunne du tænke dig at gå en tur med mig? Ja. Det var godt, så kan du gå med en tur hen i mit fængsel. Og hvad med jer? Skal I også en tur hen i mit fængsel? Jeg er blevet helt lille efter den sparketur. Den dumme heks. Prinsesse, hvor er du? Jeg er her. Hvor henne? Her. Jeg kan ikke se dig nogen steder. Hvor er du henne? Her. Nej, er det dig? Nej, hvem har der gjort det? Heksen, da hun sparkede mig herind. Gudskelov, så har jeg lige en trylleformular, så du kan blive tryllet stor igen. Skudebum, budebum. Du kommer til at gøre det på dig selv.